Hvad er en mursejler, og hvad har det med landskabsbyen at gøre? Hej, det er Bo fra byrådet. En mursejler er en fugl, der er presset i dansk natur og har en trækrute ned over Egedal. Den bygger reder højt op på kirketårne for eksempel, i gamle ravner og sprækker, og den skal være på nordsiden, så der ikke kommer varme fra solen ind i træder. Den mangler levesteder. Det kom Ornitologisk Forening og fortalt om i Grønt Råd, hvor jeg er formand for 3 år siden. Lige siden har jeg været på tur rundt og snakket med alle mulige om, hvad vi kunne gøre, og blandt andet også med developer heroppe i landskabsbyen for Industriinspektion. Og de har valgt at gå videre med ideen. Så nu sidder deres arkitekter og arbejder på at finde de rigtige mursten og indsatser i murene på nordsiden, således så der på nogle af de høje bygninger bliver lavet redesteder til mursejlere. Politik tager lang tid. Det ved vi godt i et samlet Egedal, men vi arbejder benhårdt på at få skabt resultater. Også resultater, som er baseret i, at gode organisationer som Ornitologisk Forening kommer, giver os input, videndeler, og vi kan arbejde videre med det. Så tak til alle parterne for, at vi nu får indbygget en lille smule mere natur i et nyt byggeri. Kan I have en god dag.